alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til denne her video, som jeg har glædet mig til at filme jer, fordi jeg elsker at filme hauls. Det kunne man ikke mærke på mig lige der. Wow! Jeg har faktisk glædet mig til at vise jer det her tøj, for jeg har simpelthen seriøst... Jeg ved godt, jeg køber meget tøj, ikke? Men det her er noget af det bedste tøj, jeg overhovedet har købt. Ever. Altså, jeg er så glad for det allerede. Hvad hedder det? At bruge flere af tingene, du ved sådan... Det er bare fantastisk at få nyt tøj. I kan lige se her engang. Jeg har tre poser fyldt med en masse forskelligt tøj, og tøjet det er simpelthen købt. Eller det er fra Notes du Nord, som er et hissefedt tøjbrand. Det er min moster, der ejer det, og hvad hedder det, designer det, og alt sådan noget. Så det har selvfølgelig også en sentimental værdi for mig, eller hvad man kalder det. Og så derudover synes jeg bare, at det er møghamrende fedt. Det er sådan et, jeg ved ikke, hvad man kalder de her brands, for det er jo ikke... Det er ikke high street, men det er heller ikke designer. Er det så high-end? Jeg tror, det er det, det hedder. Og de havde simpelthen lagersalg forleden. Der var nogle sindssyge tilbud. Der var blandt andet 1 for 50 og 3 for 100 af sådan ting, der er, har silkekjoler og trøjer, der har kostet over 2.000. Altså kunne du få til 50 kroner. Det var sådan helt hul i hovedet. Men de holder i hvert fald lagersalg et par gange om året. Så hvis du kunne tænke dig at holde dig opdateret for at se, hvornår der er lagersalg næste gang, så vil jeg anbefale dig at følge dem ind på Instagram eller like deres Facebook-side. Og de har også en hjemmeside for resten, hvor du kan købe tøj. Jeg tror ikke, du kan få det her tøj, for det er jo lagersalgstøj, så det er jo tøj, der ligesom er out of season. Altså du ved, det er ikke fra den nyeste kollektion. Men hvis du kunne tænke dig at se mere af deres tøj, hvis du godt kan lide stilen, så vil jeg selvfølgelig linke til deres webshop nedenunder, og til deres Facebook og Instagram side, hvis du vil gå ind og følge dem, hvis du gerne vil holde øje med, hvornår der kommer lagersalg i fremtiden. Jeg skal i hvert fald helt sikkert med næste gang og til. Så jeg synes bare, det er rart at få high-end designer eller high-end tøj til billige priser. Ikke mere snak, skal vi ikke bare komme i gang med at se noget af tøjet. Jeg kan starte med at vise jer mit absolut yndlingssæt ever. Altså det her sæt, ikke? Det sidder så godt, du ved. Jeg føler nærmest, det er syd til min krop. Det passer mig helt perfekt. Og jeg synes, det er møgfedt, og det er så behageligt på også. Først og fremmest så har vi bukserne her, som er min yndlingsdel ved hele sættet. Jeg har aldrig nogensinde, tror jeg, prøvet et par bukser, der sidder så godt sådan generelt, men både sådan på numsen og det perfekt højtaljet, og de sidder flot på benene, og de er seriøst bare fantastiske, de her bukser. Jeg kan ikke beskrive det, men det kan I se på try-onet lige om lidt, for der kommer selvfølgelig try-ons af alt tøjet. Men de ser egentlig sådan her ud. I kan selvfølgelig bedre se på try-onet igen, men så er der bare en beigefarvet stribe ned ad siden, og ned i bunden er der de her guldknapper, som du kan knappe op og lukke sammen. Jeg synes, står den så pænest ud knappet sammen, men du kan selvfølgelig også vælge at køre den åben. Matchende til er der så den her trøje. Jeg ved ikke, hvad man kalder det, fordi der er jo ikke en hætte på, så det er ikke en hættetrøje. Men det er i hvert fald en trøje uden hætte med en stor fed guldlynlås, som jeg synes er en pissefed detalje. Og så har de den matchende, hvad hedder det, beigefarvede striber ned af ærmerne. Jeg har forresten begge ting i størrelse small, og det her det hang på 50 kroner til tid, så jeg har fået det her for 50 kroner stykket. Ja. Yeah. I love this so much. Så jeg hoppet i yndlingssættet. Jeg har lige lukket trøjen her helt, bare fordi at jeg ikke har noget indenunder. Så kan I fornemme detaljerne her. Der er en stor lynlås, og så er der kraven her, du kan vælge at tage ned eller folde op. Detalje med sådan hvid her, og så de beige farvede detaljer, der går ned både ærmerne og på benene. Du ved, toppen er sådan ret simpel. Der er også lynlåslommer i toppen. Lynlåslommer er ret fedt, fordi så falder dine ting i hvert fald ikke ud af lommerne. Og det har vel også været et sygt godt travel outfit, så der er heller ikke nogen tyve, der kan komme og stjæle noget. Jeg zoomer lige lidt, eller zoomer ikke ned. Jeg peger lige lidt ned, så I bedre kan se bukserne, fordi at de er min yndlingsdel ved det her sæt. Min kamera blinker rødt, så jeg skal virkelig snakke hurtigt, men de her bukser er så fede. I kan lige prøve at se, om I kan se dem her. De har bare sådan en perfekt høj talje. Sidder virkelig godt bagpå, altså sådan, jeg ved ikke om I kan se det fra den her vinkel, men så er der sådan nogle habitbukselommer og det her ned ad siden med knapper, som du kan vælge at knappe op. Og det er så behageligt det her sæt, og så godt, altså jeg kan slet ikke beskrive, hvor meget jeg elsker det her sæt, jeg synes det er så fedt. Så har vi endnu en favorite, eller det kommer jeg nok til at sige om mange af de her ting, men den her tror jeg ikke, altså, wow, I love it. Jeg havde den på forleden dag på arbejde, og aldrig nogensinde har jeg fået så meget, mange komplimenter på en trøje. Jeg tror, det er seriøst, det var alle, jeg gik forbi, kommenterede på den her. Og jeg forstår godt, hvorfor, for jeg synes seriøst, den er så cute. Den er så flatterende med den her, hvad hedder det, de her lille flæseskørt for neden. Og så elsker jeg bare hele den her vibe med det her sådan lidt gammeldags look og puffærmer og sådan noget.
Den her tror jeg også, at jeg har en størrelse 36. Min moster fortalte mig faktisk, at det her var en, der aldrig nogensinde kom i produktion. Det her var så bare et sample, de solgte på lagersalget. Men seriøst, jeg synes, det er så ærgerligt, at den ikke gjorde det, fordi jeg synes, den er fantastisk, og den er så lækker i materialet. Altså, den er bare... Den er slet ikke til at beskrive, hvor meget jeg elsker den her, men altså, I kan jo se den på nu. Jeg synes bare, den er super cute, og så til et par jeans også. Altså, I love it. Jeg har ikke lige knappet den her hele vejen op, fordi det gider simpelthen ikke, så der er rimelig åben indtil. Men det ser man ikke. Seriøst, kan vi ikke lige snakke om, hvor cute den her er? I freaking love it. Altså, det er seriøst min nye absolut... Y-trøje, jeg synes, at den gør bare et eller andet godt. Altså, den er bare sådan super, måske ikke lige... Jeg ved ikke, om jeg vil tage den til det her hår og makeup. Men forleden dag havde den på med sådan en høj hestehale. Lidt mere makeup. Og så et par lyse jeans, og jeg synes bare, at det var super cool. I kan måske se den bagpå ind i spejlet. Den er bare sådan en plan bagpå. Jeg synes bare, at den har så mange fine, super søde detaljer. Og jeg synes bare, det er det, der gør den unik. Jeg ved ikke mere, hvad jeg skal sige andet end, at jeg er kæmpe monster stor fan af den her trøje. Så har vi en fin kjole. Den trænger virkelig til at blive strøget eller dampet, eller hvad man nu gør med sådan noget her. Men den er cute anyways. Den har også lidt samme vibe som den trøje, jeg viste jer lige før. Sådan lidt halv høj hals. Det ligner, kunne godt lidt mindre om sådan en gammeldags dåbskjole eller brudekjole. Så har den fine detaljer på ærmerne med noget semi-transparent, og der er elastik i taljen, og så er der sådan nogle lag på lag for neden. Også til en 50'er på et 50'er stativ. Jeg kan slet ikke forstå, hvordan det kan lade sig gøre, men det kunne det. Jeg synes, den her kjole er noget af det absolut sødeste. Jeg har bare en lille issue med den, og det er, at den er møg svær at lukke selv. Du ved, der er sådan en knap her, og den kan simpelthen ikke knap selv, fordi de ligesom sidder så stramt. Og knappen er ikke sådan en elastikknap eller noget. Man har nok lidt brug for hjælp. Kraftedme, om jeg ikke gjorde det, mand. Vi prøver lige igen. Det er heller ikke nemt, vil jeg sige, men altså. Who cares? It's all about the look. Det er som om knappen er alt for stor til hullet. Som man siger. Okay, den sidder halvt inde. Men nu kan vi i hvert fald få effekten. Meget cute. Så er der elastik i taljen. Ret cute. Og så er det sådan sheer heroppe med sådan lidt høj hals, men den er ikke alt for tæt halsen, hvilket jeg godt kan lide. Så er den lidt i lag på lag her for neden. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, hvis jeg kigger ind i spejlet. Ja. Rigtig nuttet, rigtig rar på, og besværlig, men super cute. Så har vi en top mere, og shit, den her farve er pretty. Ej, hvor jeg elsker den, sådan vildt flot i, hvad hedder det, monitoren. Det kan være, jeg skal have den her på i en video, fordi det vil også super godt ud. Nå, men i hvert fald, så er det sådan en her fin blonde top med en masse super fede detaljer. Først og fremmest, så er blonden mega lækker at røre ved, og så har den bare detaljer med de her flæser. Op i halsen og ned ad skuldrene, og så sådan en ned her, som er sådan fluffy ned langs ærmet, som jeg synes giver den bedste detalje. Og så er blonden bare sluttet af super pænt ude for enden af ærmerne. Og den var ikke til en 50'er, men den var stadig, du ved, til lærersalgspris, så jeg tror, at måske har kostet 200-300 kroner, hvilket jo er sindssygt billigt for mærket, for original har den jo kostet så meget mere. Den her, den hørte med indenunder forresten, men du kan selvfølgelig også bare selv vælge, hvad du vil have indenunder, det behøver ikke være den her. Wow! Seriøst, den her trøje er så ekstra, at jeg er så vild med det. Altså, overvej lige de her ærmer. Altså, du ved sådan, og så den her detalje herop, og jeg vil nok ikke tage halskede på indenunder, men det er bare super cool, og så det, jeg mener med den der øjenvippe detalje i blonden, det er bare sådan en pæn detalje, og det er også sådan, den er afsluttet her for neden, og det er så trøjen indenunder, den sidder faktisk også løs, men du kunne vælge at tage en eller anden sød bralette indenunder, hvis du godt vil vise lidt mere hud, det er op til dig. Jeg kan godt lide længden på den, den er sådan... Ikke cropped, men den er heller ikke lang, så det er ikke sådan en, du behøver at tukke ned i din bukser, så den kan ligesom bare falde. Jeg er bare vild med den, og jeg elsker den her farve så meget, jeg tror også, at de kan forstå det. Det her er endnu en favorit, og jeg tror, at jeg bliver altså så glad for de her shorts. Jeg tror slet ikke, I forstår det. De ser lidt mærkelige ud, når de er her, og de ser meget store ud. De er i en størrelse 38, og det er paperback waist. Sådan nogle denim shorts i leopardprint, men det her stof er seriøst det blødeste, lækreste denim med mega meget stretch, så, og de passer mig helt perfekt i taljen, og så er jeg bare helt vild med den her. Det er nok meget svært at fornemme, det kan være, at I bedre kan se det på, men bæltet sidder ligesom nedenunder her, og så er der sådan en lille flæsekant for oven, som giver det her paperback waist look. Det bedste ved det hele er, at shortsen har den perfekte længde, de er ikke korte. Der er ikke nogen, der kommer til at kunne se din numse i de her shorts. Det er så svært at finde shorts, især, du ved, både som passer mig i taljen og som passer mig på røven. Og så er det især svært at finde shorts, der ikke er numsekorte. Jeg tror heller ikke, de var til en 50'er, men de har heller ikke kostet særlig meget. Også igen sådan noget 300 kroner. Jeg kan ikke huske det, men du ved, deromkring. Jeg skynder mig lige, fordi min kamera, den blinker rødt. De her shorts er
så comfortable. Jeg tror ikke, I forstår det. De har bare den perfekte længde, som jeg også fortalte om lige før. Sådan lidt wide leg, så de går en lille smule ud. Jeg ved ikke, hvor tydeligt det er for mig, for min lår er ret brede her øverst op. Men jeg synes bare, at de skjuler det så perfekt. Og så den her paperback waist, så gør de ekstra højtaget. Det synes jeg bare er virkelig, virkelig, virkelig pæn. Og jeg synes også, de sidder godt bagpå, hvis I kan fornemme det på nogen måde. Og de er bare super behagelige. Du ved, man føler, at man bare kan gøre alt i hele verden med de her shorts på, uden du ved, man skal være bange for at flashe en bum cheek. Jeg synes bare altid ønsket mig, du ved, sådan et perfekt par shorts, hvor der virkelig ikke er noget, jeg skal gå på kompromis med, og det føler jeg ikke, der er med de her. Det er så rart. Så har vi en bluse mere, eller rettere sagt, det var faktisk en skjorte. Foran ser den umiddelbart ret basic ud, men nede i bunden er der simpelthen sådan en fin flæse peplum detalje her, som er sygt cute, og jeg synes bare, giver den sådan en mega fed, sådan feminin effekt. Den hang også på et 50'er-stativ. Men den allerfedeste detalje ved den her skjorte, det er skriften på ryggen, som bare står med en super pæn skrift, der står Voyage, tror jeg, man udtaler det. Jeg tror, det betød noget med rejse, rejsen eller noget. Jeg har faktisk ikke slået det op, men jeg ved, Bon Voyage betyder god ferie eller god rejse, så det må være noget i den dur i hvert fald. Og jeg går faktisk aldrig rigtig med skjorter, men til 50 kroner kunne jeg ikke sige nej til den her. Jeg beklager virkelig for, at min makeup ligner L-O-R-T, og mit hår for den sags skyld, det bliver mere og mere rodet for mere og mere tøj jeg prøver. Det har været på i 12 timer nu. 15 timer? Helt hul i hovedet, mange timer i hvert fald. Men det her, det er skjorten på, og jeg synes, altså den er virkelig, virkelig cute. Men jeg kan godt lide, ja, igen den her flæse detalje, og det fede er, at den, du ved, er løs, så du kan spise lige så meget du vil. Og så kan jeg godt lide, at ærmerne faktisk er lidt længere, så sidder der lige den der detalje med sølvknappen her, og så er den faktisk åben. Men det synes jeg er ret cute, og hvis du vil, har lyst, så kan du også lukke den her helt op, og der er også en lille fin sølvknap der, som man kan se, men ellers er resten af knapperne skjult. Og så detaljen på ryggen bare super fin. I don't know, jeg synes, den er ret cool med jeans, som jeg har på nu. Og du kan style på så mange forskellige måder. Jeg ved ikke mere, hvad jeg skal sige. Det er bare sådan en god skjorte til garderoben. Super fin, super anvendelig og nice. Så har vi et par bukser. Også til en 50'er. Virkelig lækkert. Mega stretchy denim. Hvad hedder det? Der står Made You Look med sådan rød broderet skrift på den ene lomme. Jeg har taget dem i en størrelse 40. De passer mig perfekt. De er en lille smule løse til mig i livet. Men ja, jeg tror, jeg giver dem til min mor, fordi jeg troede, de havde en højere tal, end de egentlig har. De er nok sådan, de er ikke mid-waist. Jeg tror, de er det, man kalder regular waist, fordi de kunne godt være mere lavtalget, men på mig, fordi jeg fylder lidt bagtil og er lidt bred, så er de ikke særlig højtaljede. Og jeg kan ikke gå med noget, der i hvert fald er under mit waist. Det kan jeg slet ikke. Men det kan min mor godt, så jeg tror, at jeg giver hende dem her. Men de er så pæne. Altså, jeg elsker den her farve denim, og så elsker jeg, at de har sådan en rå kant hernede i bunden. De er bare super skønne. 50 kroner, du, for et par pissefede, god kvalitets jeans. Det kan man altså ikke sige nej til. Så er vi nået til bukserne her. Jeg håber virkelig, at den er i fokus. Jeg har faktisk taget mit kamera, eller bare peget det ret langt ned, så formen ser måske lidt underlig ud. I don't know. Men det her sådan her, de ser ud. Og det er detaljen på numsen. Jeg synes faktisk, de sidder ret godt bagpå. Så i betragtning af, at de er ret lavtaljede, som I kan se. Du ved, jeg kan ikke rigtig trække dem længere op. De går mig til sådan lidt under navlen, som I kan se. Men I don't know. Du ved, det kunne sikkert godt gå, men du ved, jeg er bare ikke så god til lavtaljede bukser, for det er sådan noget, hvor man bukker sig ned. Så kan man bare se alt her om bagvæk, og det er jeg ikke fan af. Men altså, seriøst, det er noget af det rareste denim, jeg har haft på ever, og de har også den perfekte længde til mine ben. Men ellers er de all perfect. Det er jo bare en smag og behag sag. En plain hvid t-shirt kan man altid bruge, eller i hvert fald næsten plain. Jeg ejer faktisk ikke en v-neck t-shirt, så jeg tænkte, det var på tide. Jeg har valgt den her plain en. Den har kostet 400 kroner original, og jeg kan ikke huske, om jeg gav 200 kroner for den, eller om den hang til, hvad hedder det, på et 50'er stativ. Men i hvert fald står der Grand Noir på blusen her, som jeg synes er en super fin detalje. Jeg tror ikke, det bliver meget mere hverdagsagtigt end det her outfit. Det er sådan totalt chilleren. Men den her trøje, hvis den gider at fokusere på den, tak, er altså super cute. Den er sådan dejlig let i stoffet, luftig. Derfor tror jeg, den er god til sommer. Og så synes jeg bare, at skriften her er super cute. Den går bare til mange ting. Altså, jeg synes ikke, der er så meget at sige om den. Bare sådan helt god, standard, perfekt v-neck t-shirt. Ikke mere at sige om det. Så jeg gemmer min yndlings til sidst. Og så tager vi et sæt mere, som jeg ved, Anders er en lille smule jaloux på. I'm sorry. Det var det sidste par bukser og trøje, der var tilbage. Jeg tror, begge ting er en small. Og det er sådan et super pænt lilla glimmer tracksuit. Jeg ved ikke, om I ved det. Jeg har sagt det et par gange før i nogle tidligere videoer, men mig og Lilla er ikke så gode venner. Men det voksede på mig, som årene er gået, eller nej, mere månederne på det sidste. Og jeg vil sige, den her pastel lilla, det er sådan lidt halv pastel, halv standard lilla. Jeg tror, hvis den var ren, den her farve herude, så tror jeg ikke, jeg havde været så vild med den, men fordi den er sådan pastel
lyserødes lilla over det hele, så elsker jeg den. Og så er jeg vild med den kontrasten dernede af ærmerne, og så er jeg helt tosset med, at der er glimmer i det her stof. Det er så pænt, og så er det krasser ikke på, bare roligt, det skal I ikke tænke på. Så har vi bukserne her, som er perfekt længde til mine ben, og så er de wide leg hele vejen ned, hvilket jo bare er super rart at have på. De har samme strip ned ad siden, de har lommer, og der er bånd i taljen. Min eneste issue med de her bukser er, at de heller ikke er højtaljede på mig. De vil jeg også kalde sådan normal waist. Og nå ja, det kostede også en 50 stykket. Overvej lige, hvor sindssygt flot den her farve er. Altså, jeg er obsessed. Jeg synes, den er så cool og så pæn. Jeg har strammet den lidt ind, hvad hedder det her, foran. Men det er bare meget smart, fordi sådan, hvis du vil, så tror jeg godt, du kan lave den til en crop top. Men igen, bukserne er ikke sådan super højtaljede, så jeg ved ikke, om jeg ville gøre det. Altså, så skulle det være sådan der, men så folder den ligesom sig selv lidt nedover. Det kunne man vel også godt. Men så synes jeg faktisk næsten, det andet så bedre ud. Nå, men i hvert fald, så er bukserne så højtaljede her. Og så er det bare virkelig comfortable. Super stretchy, krasser ikke. Jeg synes bare, det er cool. Og det er casual. Men det er sådan sejt casual. Det kunne også være et ret fedt airport outfit, faktisk. I am obsessed. Obsessed. Jeg har gemt min yndlingsting, eller nej, men sådan min det flotteste til sidst. Og også det dyreste. Min moster havde det her på, da vi var inde til lagersalget. Og jeg har set den før, jeg synes seriøst, den er noget af det sødeste. Altså overvej den her farve. Hvor sød er den ikke lige i den her farve? Det er sådan rigtig sådan slikgul, sådan total pastel, men alligevel en lille smule neon pastelgul-agtig, hvis det giver nogen mening. Den har nok kostet et par tusind. Og jeg har fået den til 500 kroner, og jeg elsker den. Den har jeg også taget i en størrelse 36. I kan igen meget bedre se det på try-onet. Den er seriøst 20 die for pæn. Det er jo sådan en, man tænker, man kun kan få til fødselsdag eller bryllup. Ej, den var så pæn til et bryllup. Men jeg tænker også, at man godt kunne dress den ned til hverdag, eventuelt med enten en strik ud over en hoodie, eller bare et par hvide sneakers til, og så bare rock it. Oh my god, hvor ville jeg bare ønske, at I kunne se den her kjole i virkeligheden. Jeg prøvede at gå så langt tilbage, som jeg overhovedet kunne. Men I kan nok ikke fornemme den helt. Måske kan I se det i spejlet. En lille smule. I don't know. Seriøst, jeg kan ikke fortælle jer, hvor obsessed jeg er med den her kjole. Den er bare smuk med smuk på. Jeg synes, det er ærgerligt, farven ikke træder frem på kamera, fordi den er seriøst så pæn, og de her knapper har bare den sødeste. Altså hvide farve. Den her behov vil jeg måske nok ikke tage på, for man kan sådan lige præcis se sløjfen der. Det er sådan lidt akavet. Så jeg vil nok tage, I don't know, en anden form for behov på. Men jeg synes faktisk ikke, det er så slem med udskæring. Altså ja, den er dyb, men jeg synes ikke, den er sådan vulgær. Fordi kjolen ligesom er så dækket alle andre steder. Det er sådan en smal V-udskæring, hvis det giver nogen mening. Monsterpæl er på. Skal jeg nok ikke tage sorte trusser på enderne. Men jeg har nogle nye nogle, jeg kan tage på, som jeg er sikker på, at man ikke vil kunne se. Den ser da godt nok også meget mere gennemsigtig ud på kameraen, gør i virkeligheden. Det her, det er seriøst yndlingskjolen over dem alle. I love it so much. Det var simpelthen det for det her haul. Jeg håber rigtig meget, I nød at se med. Jeg håber, at I kunne lide de ting, jeg har valgt. Jeg er seriøst obsessed med dem. Smid gerne en kommentar nedenunder, hvis du kender mærket i forvejen, for jeg er ret spændt på at se, hvor mange af jer derude, der kender det. Det er sådan blevet ret kendt nu. Der er ret mange, jeg fortæller om mærket til nu, der rent faktisk kender det. Hvilket jeg synes er mega spændende. Man kan selvfølgelig også købe det i magasin, og man kan købe det på Boost og sådan lidt af hvert, så det giver mening, at folk kender det efterhånden. Men ja, jeg kan i hvert fald virkelig anbefale jer at komme til de her lagersalg, som de fortæller om, når de holder på deres Instagram og Facebook-side. Og ellers så kan du tjekke hele deres sortiment ud på nettet til selvfølgelig originale priser, men du ved, det er det værd. Altså, det er super lækker tøj til pengene, og ja. Jeg ved ikke mere, hvad jeg skal sige. Tak fordi du så med i den her video. Jeg håber rigtig meget, at du kunne lide den. Hvis du kunne, så please give den et thumbs up. Det vil i hvert fald hjælpe mig rigtig meget. Og så please smid en kommentar med nogle videoforslag nedenunder. Jeg har nogle ret spændende videoer, der kommer snart. Men stadigvæk, hvis du kender mærket, skriv det nedenunder. Hvis du har nogle videoforslag, altid, please altid fortæl mig det nede i kommentaren. Det er en kæmpe, kæmpe, kæmpe hjælp. Jeg har lige et par videoer, der skal op, inden der kan komme alt det her sjove spændende op. Så smid gerne nogle videoer der til, hvad det kunne være. Og så abonner selvfølgelig, hvis ikke du gør det i forvejen, fordi der kommer nogle meget spændende både nyheder og videoer om ikke så længe, som jeg håber, I glæder jer til at se lige så meget, som jeg glæder mig til at lave dem. Og så ses vi i min næste video. Hey, hey. Ej, jeg har sat kameraet langt væk i dag.